Hej, så har vi opgave 3 på side 21. Omskriv decimaltal og beregn resultatet. A 0,6 plus 4/5. 0,6 plus 4/5, den laver om til decimaltal, og det bliver 0,8 eller 0,4. Det er det samme. 0,6 plus 0,8, det giver 1,4. B 3/4, den laver om til decimaltal og bliver til 0,75 plus 3,6, og det giver 4,35. C 6,5 minus 65 divideret med 100. Den kan jeg prøve at regne her og vise. Jeg prøver at gøre det på den her måde. Lav på den måde, du har lært det på, hvis det er svært at gøre det på den her måde. Så 65 divideret med 100, det kan vi ikke, så sætter jeg et 0. Så siger 0 gange 100, det giver 0. Og så trækker jeg fra 65 minus 0, det giver 65. 65 divideret med 100, det kan vi ikke, så skriver jeg et 0. Så skal du sætte komma herop. 650 divideret med 100, det giver 6. 6 gange 100, det giver 600. Okay. 6 gange 100, det giver 600. Og så trækker jeg fra. 650 minus 600, det giver 50. 50 divideret med 100, det kan vi ikke. Så sætter jeg et 0 her. 500 divideret med 100, det hedder 5. 5 gange 100, det giver 500. Og så trækker jeg fra, det giver 0, 0, 0. Det vil sige, svaret er 65 divideret med 100, det er 0,65. Det skriver jeg her. 0,65 er lige med 6,5 minus 0,65. Det giver 5,85 er lige med. Ja, det var den. Og så har vi D 1 og så 5/15 minus 0,3. Så skriver jeg et tal her, og så har vi 5/15. Den skal jeg prøve at forkorte, og hvilket tal kan jeg forkorte med? Det kan jeg forkorte med 5. Så hvis jeg skriver 5/15, så kan jeg forkorte den med, så kan jeg dividere. Prøv at vise, hvordan jeg gør det. En anden farve. Så kan jeg dividere med 5 heroppe, og så selvfølgelig skal jeg også gøre det i nævneren. Og det her, det giver 1/3. Så det her, det blev til 1/3, en tredjedel. Og så skriver jeg her minus og plus en tredjedel. Så det vil sige, det her, der kommer hernede. Minus 0,3. Så skal jeg prøve at sætte det her sammen. Det gør jeg her. 1/1 plus en tredjedel. Det vil sige, det her, det er den her. Og det her, det bliver 1/1. Er lige med. Nu skal jeg finde fællesnævneren. Så jeg ganger med 3 i nævneren og i tælleren. Så jeg får 3 i nævneren. Så 1 gange 3 og 1 gange 3 plus og en tredjedel. Den ganger jeg med 1.
både i tælleren og i nævneren. Det jeg får ud af det her, hvis jeg 1 gange 3 plus 1 gange 1, 3 over 3 plus 1 over 3. Så nu har jeg fået fællesnævnet bliver det samme. Nu er fællesnævnet det samme. Og 3 plus 1, det hedder 4/3. 4/3, den skriver jeg herop i stedet for det her. Så, tilbage er lige med 4/3 minus 0,3. Så skal jeg prøve at lave det her om til decimaltal. Og 4/3, så skriver jeg her. 4/3 er lige med 4 divideret med 3, det giver 1,33. 4 divideret med 3, det giver 1. 1 gange 3. 1 gange 3, det giver 3. Og så trækker jeg fra 4 minus 3, det giver 1. 1 divideret med 3, det kan vi ikke, sætter et 0. 10 divideret med 3, jeg skal huske at sætte komma. 10 divideret med 3, det giver 3. 3 gange 3, det giver 9. 10 minus 9, det giver 1. Og så 1 divideret med 3, det kan vi ikke, sætter et 0. 10 divideret med 3, det giver 3. Og 3 gange 3, det giver 9. Og 10 minus 9, det hedder 1. Så stopper jeg her. Det vil sige resultatet, fordi hvis jeg fortsætter, så hedder det bare 1,333333. Så svaret er 1,33. Så skriver jeg her 1,33, og den. Så kan vi skrive her er lige med 1,33 minus. Rykker lige det her. Jeg sletter lige det her. Minus 0,3, og det giver 1,03. Så det var det. Tak for jeres tid.